Hej, og velkommen til 6464. Hvem er vores nye ven her? Det ved jeg ikke, men han ser meget venlig ud. Hvad er dit navn, Marker? Okay, jeg tror det er en hund, men jeg tror hun gav mig et kys der. Skal jeg konfiskere? Ja, hun er bange. Dum. Potato! Potato! Undskyld! Det er faktisk ikke en kartoffel, der står, men det er en meloner, men det er som at være tilbage i Herobrine's Mansion, det her. Men heldigvis er det ikke så slemt. Nej. Vi regner med, at vi gør serien færdig her i dag. Så vi skal bare finde ud af, hvordan vi får en viewing stand og nogle billeder. Billeder har vi nok tråd til derinde ved jer. Og så til 6. Ja. Vi burde have... Jeg tror, vi har nok til 16 uld eller sådan noget. Hvorfor er det skelet ved vores børn? Last time on newbies, det er jo for meget reklame jo, som du siger. Rasmus, hvad lad os se? Hvad? Ja. Der var nogen, der var til at puske vores sapling ned. Hvor er det en fisk? Nå, lad os komme videre. Nu vil jeg snart gerne afslutte denne serie, så vi kan komme i gang med nogle andre serier. Hvor har du trådet henne? Jeg tror den ligger i den her. Der var i hvert fald 7 der, og så burde vi have noget mere i stedet der i. Jeg har noget her, men jeg passer det. Hvad? Står vi den og væk, så ikke kommer til at stille det andet. Ah, der var det. Jeg har et kød. Ja, ja. Okay, det betyder, at vi skal bruge en masse pinden, så hvor er træet? Der er noget træ her. Jeg har træet her, så jeg laver en masse pinden. Jeg har også en masse pinden, så det føler den bare ud. Nå, okay. Jeg tror, du får nok det her. Jeg ved ikke, at jeg skylder lige pinde. Bare sådan, at vi ser det, at skylde. Jeg kommer 4 til pinden. Lige præcis 6. Så kom med pinden. Nå, jamen... Du vil jo så ikke lave flere. Yes. Meget fint. Okay. Jeg skal nok tage det. Okay, så vi går bare sådan en vand. Ja. Det bliver sikkert et stort billede. Kom så i gang. Kan jeg få nogen også? What? Okay, hvis du nu bare sætter billeder op, så kan jeg nok ordne, hvis der kommer glitchy. Ja. Ups. Hey Mickey, prøv lige at gå lidt væk. Jeg skal lige prøve noget. Jeg skal lige herind og... Lidt. Nej, for meget. Nej. Nope. Flyt dig lige. Jeg kan ikke se ordentligt. Nej, min skulder. Nej, det går. Nå, men der kom den! Vi lige sætte det billede her. Mona Butta. Sådan der. Nå, men det betyder så godt, at vi kan fjerne 6 billeder af udfordringen jo. Yay! Så har vi en økse. Nej, så må vi bruge næverne. What the fuck, man? Ja, jamen så mange af de her potions her op. Miki, vi mangler de der 5. Så er det ikke noget med, at vi mangler nogle pæle ind i the netter? Lad os tjekke ud. Jeg
Så går jeg for dig. Åh, ej. Hvor er den glitcher? Okay, det ser ud til, at vi har været ved Malle, men jeg tror ikke, vi har været oppe i toppen af Malle. Jeg får nogle af dine blok. Ja, der ligger også nogen inde i kisten, inde ved siden af portalen. Ja. Så hvis jeg nu går over til netopvæggen og begynder at bygge mig op der, så forhåbentlig kommer ikke en eller anden Mr. Garst, der lige synes, han skal tude lidt over mig. Okay, har du... Vi har ikke været oppe i glosen. Må jeg tage den? Ja. Ja. Og så den her enchantress der. Here come a coming. Undskyld mig. Undskyld mig. Undskyld mig. Jeg tror pludselig, hvordan fanden skal jeg komme ned herfra? Jeg har ikke nogen pickaxe. Åh, oh, det kommer jeg fik sammen om. Ja, der var i hvert fald noget. Okay, nå ja, vent, vi har keep inventory på. Ja. Og så er du bare en pigman, der står og kigger på mig. Hvad fik du? Gastor og slimeballs. Og brændende skeletter op ved vores sø. Nå, man skal... Hvor langt er det deroppe? Ah, det er det. Godt, så kom ned igen. Fordi det er det, vi skal bruge. Og jeg har noget cobblestone her, vi kan bruge til det. Jeg har også noget cobblestone. Nå ja. Og vi har netterwort herovre, det er godt. Vi mangler nogle vandflasker. Så vi gør bare lige sådan et. Ja. Har vi noget sand her? Det ser ikke sådan ud. Hvad med derovre? Nej. Nej, okay, jeg skynder mig over at hente noget. Vi har glas her. Nå. Ja, det kan også bruges. Ja, hvordan var det, man lavede det? Jeg kan aldrig huske det. En spand. Godt. Så bare op og hente noget vand, enten i brønden eller op i... havet, søen, undskyld. Okay, jeg går over og tager noget netteord. Okay, jeg går også gøre til at tage det. Så her er noget netteord. Vi skal lave hvad? 5 potions, så... Hvor mange har du det, vi har i? Jeg kommer lige med den sidste her. Ja. Og jeg kan sikkert lave en glistering melon. Glitrende melon. Ja. Yeah. Gør det. Og jeg har... Og gastårnen kan jeg også finde frem, det mindre du har dem. Der var det. Okay, gud. Skal også have sukker, har vi det? Sukker? Ja. Gemme i sukkerrørene. Jeg mener ikke, vi gjorde. Vi har ikke nogen sukkerrør. Nej, det er fordi du smed dem væk. Fordi du ikke troede, vi fik brug for dem. Nej, jeg har. Jo, du fandt mig på toppen af jordtårnet. Okay. Men siden vi har haft den, så kan vi godt tage den nu. Så er noget sukker. Så med kistebok. Okay, vi skal også have noget gunpowder, så kan vi lave de der splash potions. Ja, det gør ikke så meget. Vi skal bare lave 5 forskellige potions. 5 forskellige? 5 potions i hvert fald. Det er lidt sjovt, at det er 5 forskellige, men jeg ved ikke, om det er i stand til det. Potions er fint. Åh ja, kan jeg lige låne en blaze rod, fordi så kan jeg lave nogle... Ja. Electric shield. Og så får du lige, hvad var det? Magma cream hedder det. Ja, magma cream. Så har vi lige noget stand. Kanskje jeg har lidt mere til det. Skal vi tage gastors, det er som at regenerere. Ja. Og jeg mener, glitteren melon er vist healing, er det ikke? Jo. Det er ikke healing.
Kan I prøve at se? Og vi har selvfølgelig ikke nogen nogen gulerødder, så det kan vi ikke. Vi kan ikke lave en alsyn og sådan noget. Skadeselixier. Regenerering, fart, ildmodstand, gift. Gift kunne vi godt lave, men det har vi ikke sådan rigtig brug for. Hvis vi ikke det til det. Det ved jeg ikke, Indermans. Styrkeelixier, hvordan laver vi sådan en? Styrke? Ja. Jeg har ikke not enough items, så ja, du tager... Jeg kan også bare kigge på nettet. Nej, jeg har... Okay, skynd dig. Dumme kiste, bare. Sådan der. Okay, vi har i hvert fald klaret udfordringen. Jeg har 6 elixier nu. Så jeg fjerner skiltet, mens du lige tjekker det der. Ja, jeg har en speciel app, som koster mig 9 kroner. Ja, det glemmer mig, hvor meget den koster, bare du har den. Hvor kan du... dumme billedbogger. Det er fint nok. Det er fint. Okay, hvad sagde du? Styrke. Den tror jeg, vi får brug for. Kan lige fortælle mig. Potion of Strength, så det er Blaze Powder, man prøver i. Ja, det tager jeg nu. Det er sådan lige kigger en Blaze. Jeg har noget Blaze Powder i overs. Til overs. Ja, nu er det godt. Og Whetstone kan vi prøve at vise, sådan meget længere jo. Ja. Så hvis jeg lige finder noget Whetstone. Wow, er det det? Hvor er det? Ja, det er Whetstone. Hmm. Så... Ja. Så meget vidste jeg da. Det er sådan, det gør den bare sværere. Glyptesten. Hvorfor skal du også sætte resideret skilte? Resideret skilte. Wow. Redgenerering, den var ikke lang tid. Nej. Det er vist det gyldne æble eller sådan noget. Nej, det er det ikke. Det er gastsort. Ja, men gyldne æble, det er så cirka den tid, den varer. Det almindelige gyldne æble giver nogenlunde den samme tid. Ja, men vi skal have lidt stærkere, så vi skal så det klarer jeg. Til det fleste, jeg siger, skal man bruge Whetstone for at gøre dem stærkere, så... Bare så lidt. Det er... Regenerering. Jeg synes altså, regenerering, vi skal have... Vi skal have noget tid på, ja. Altså, nej, gunpowder. Hvorfor det? Så bliver vi bare... Så er det bare, det ikke nær så lang tid, jo. Splash potion, så kan vi jo hele os begge to på en gang. Ja. Vi har bare ikke i så lang tid. Hvordan laver man niveau 2 af dem? Niveau 2... Jeg mener, det er noget, man ikke kan lave, men skal spawne selv. Nå, hvad pokker. Vi har lavet elixierne, og vi er ved at være klar. Den skal også selvfølgelig være lignende, skal den ikke? Jo. Nej, det kan de ikke. Det er øjeblikkeligt helbred. De kan ikke blive længere. Det eneste, jeg kan være med dem nu, det er at gøre dem til splash potion. Du kan se, der er ikke noget tid på den. Det betyder, at den ikke kan gøres længere. Øjeblikkeligt healing 2. Der skal vi bruge glowstone. Okay, har vi noget glowstone? Det er jo meget gerne her. Der er ikke noget her. Du skal ødelægge blokken. Det er vist det godt. Sådan der, det er fint nok. Godt. Når vi så ordner den, så er vi jo svært at være klar. Hvorfra vi mangler noget rustning til den anden person. Så Jeg laver det. Og... Ja. Den ene kan eventuelt... Nej, den er kun beskyttelse i det hele, så... Ja. Så er vi svært at være klar, er vi ikke? Måske også nogle diamantsfære på det. Vi har kun jernsfære. Ja. Kan vi finde nogle steder? Det er tre. Det er fint.
Vi tager to for sikkerheds skyld. Jeg begynder at tage nogle blokke med, som vi kan bruge. Vi skal have bue og pil. Ja. Det vil sige, at vi skal lave en ekstra bue. Brug på alle snoren. Ja. Det gør jeg vist. Og skal du ud, når du har et svær? Jeg har to. Og så skal jeg også huske, at vi skal have en masse mad med. Nej, jeg må selv lige så sige, at det er det skyld, jeg har. Og har vi en snor? Nej, det er en skodmoptrap. Vi vil spawne, før den rammer jorden. Rasmus? Hvad? Okay, jeg glemte den. Jeg er oplevet helt på to. Kan du ikke... Brugte du alle spændene til at lave uld ud af? Ja. Det tror jeg. Nå, så må vi bygge noget ud til noget spænd. Fordi ellers så kunne vi ikke lave endnu, endnu en buerpil. Okay, du får lige en bukning af pilen. Ja. Så du får regenerering og den. Jeg ved, så nu jeg ikke kan finde den, så tager jeg bare lige fire koldstøvn. Det er nemlig det samme. Væk med den. Skal du have oplægget healing 2 igen, eller hvad? Hva? Skal du også have sådan en oplægget healing 2 igen? Styrke elixir skal jeg bruge. Regenerering er også vigtig. Hvad med pige? Okay, jeg har fået karakter. Ja. Og der er jo 5 der. Og så har vi også nogle implementerier. Nogle pige? Ja. Men der? Ja. Og så vil vi søge at være klar til at kæmpe mod Jeol Inderdrikken. Inderdrikken. Ja, Inderdrikker. Han drikker sig så skifuld hele tiden. Han er på peaceful hele tiden. Lige nu lever noget, jeg kommer til at sige. Sådan der? Ja, så vil vi søge at være klar til at have Inderdrikken. Så hvis jeg lige tager en pickaxe, så vi kan bryde den op. Altså, får jeg en bue? Nå ja, hvad mangler det? Nå, du skal også have rustning på. Ja. Der er en bue der. Og pile har vi. Buen skal lige have trykket ned. Pilen ovenover. Og ekstra svær og nogle blokke. Okay, jeg kommer med pickaxen, så vi kan få brudt tingene sådan op. Here we go. Pas på. Klar. Nu. Kiste. Må jeg få det? Mål. Du fandt den. Jeg har en kiste her, der er fuld. Det er vel for at komme op af det, men det der kan vi ikke komme op af, så jeg... Det er godt, jeg har min pickaxe med. Vi kan sagtens komme op af det. Ja, vi er bygsom, men der er jo kun én, der kan komme op igennem det hul der. Vi glemte græskar. Hvad pokker? Okay, jeg er snart ved at være op også. Og sådan der.